Er du sur? Sur for hvad? Hvis jeg går nu. Jeg ved, at far er ude at drikke i aften og mor og sådan noget. Jeg overgår simpelthen ikke. Jeg har 1000 ting. Ja, så kan du ikke sige et eller andet. Altså, jeg ved, at han vil ikke acceptere, hvis jeg siger nej. Hvad skal jeg sige? Sig, at et møde. Sig, at jeg har en deadline. En deadline? Sådan noget andet. Kom igen, du kan väl stanna en liten stund. Det kan väl vara trevligt att se honom aldrig. Jag orkar det inte. Du vet ju att han älskar att vara tillsammans med dig. Det tror jeg ikke. Jag visste. Jeg har ikke lyst. Man måste. Kan inte vi gå ut? Jo, selvfølgelig. Vill du det? Ja, det vil jeg gerne. Ved du, så venter jeg på dig på stationen, og så tager vi ud og drikker en øl. Skal vi sige det? Ja. Jeg henter på stationen. Jag älskar dig. Hoppas du vet. Du kväver mig. Du kväver mig. Du skyndar dig nu innan man kommer. Ja, kan vi se. Så stiligt. Det var så det. Skal vi se at komme videre? På knægten. Alex var tvungen att gå. Han sa också att han var ledsen för det. Gør han sidst, vel? Nej. Du vet hur han är. Han är väldigt dedikerad till sitt arbete. Hvad siger du til det? Alex, han är mycket söt. Sød. Mm. Elsker du ham? Ja. Elsker han dig? Älskar du mig? Ja. Varför säger du det aldrig? Hvad? Jamen, jeg siger det der. Bara om jag frågar, du säger det aldrig själv. Jeg elsker dig. Ja. Farvel, Simone. Det var i hvert fald hyggeligt, så længe det varede. Det var det. Hej, hej. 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 En man kommer in på en bar, ser en vacker kvinna. Känner de varandra? Det verkar inte så. Men ändå så. De verkar bekanta. Vem känner egentligen vem? Är det en början eller ett slut? Det är det vi ska se. Början och slut. Kärlek och farväl. Jag vet jag inte behöver säga det, men ändå. Kom ihåg, allt är film, allt är konstruktion och ändå gör det ont. Hej. Hej, hej. Hej. Skal du med? Mig? Ja. Til Rom. Men flyet går om lidt, vi skal faktisk skynde os. Vi har lidt travlt. Eller hvad? Nej, det har jag inte tid. Alex? Ami. Er med? Ja. Som hende? Ja, du vet. Ja, jeg ved. Men det kan da være, at du hellere vil med til Paris. Nej, det vill jag inte.
Nå. Men, kan det være, at vi skal vente lidt? Ja, det tror jeg. Kan jeg byde på noget? Hvad har du lyst til? Jeg skulle gerne vilja ha en kop kaffe. Du er ikke sulten, der er ikke noget andet? Jeg tror, medmindre de har noget. 2 kaffe til. Ursäkta mig, vad är det du vill? Jeg ved, hvad jeg vil. Jeg vil bare tage om. Det kan det være, det er for... Tak skal du have. Det kan det være, det er for tidligt at rejse. Det kan være, vi skal vente lidt og kende hinanden lidt bedre. Ja, det tror jag kanske. Det eneste, jeg ved, er, at du er meget, meget smuk. Tack. Hvis man må sige det. Ja, det får man jättegärna säga. Är det det enda du vet? Jeg ved, at hvis du er min drøm, så er jeg din. Vad vill du? Jeg vil sige farvel. Vill du säga farväl? Nu? Nej. Først så kan jeg komme ind her. Så skal jeg sætte mig enten ved en af bordene eller i baren. Det er fuldstændig ligegyldigt. Jeg er sammen med en smuk kvinde. Jeg bestiller et eller andet. Måske en lille kop kaffe. Jeg drikker. Jeg ser på hende. Så fortæller jeg hende, at jeg elsker hende. Hun ser på mig med et lille smil. Hun kender mig ikke. Det ved hun. Men hun kan alligevel huske mig et sted fra. På en måde. Og derfor afviser hun mig ikke, hvilket hun måske i virkeligheden burde. Hun ser på mig. Venter. Natten går. Indtil hun pludselig forstår, at jeg ikke lyver. Jeg elsker hende. Der. Netop der siger jeg farvel.